Hej Henrik, jeg vil lige gennemgå min markbalance. Jeg har valgt mark nummer 2, som er en Vorbygmark med en forfrugt, der er roer. Marken er på 20 hektar, og det har et JB-nummer på 7. Og jeg har valgt at nedmulde halmen. For at finde ud af, hvilke NP, K og S normer der er til Vorbyggen, åbner vi vores vejledning om gødning og harmoniregler her. Og så går vi ind under, vi finder Vorbyg, den er her, og det er JB nummer 7 til 9. Det vil sige, at den har et kvælstofnorm på 153 kg N. Den har det på 21 kg P og 59 kg K. Vi går ind, og så taster vi vores tal ind. 153 kg N, 21 kg P, 59 kg K. Og man plejer at sige, at til korn, der er svovlbehov 10% af kvælstoffen. Vi har vores forfrugt roer, og for at finde ud af, om den har nogen forfrugtsværdi, går vi ind, og vi finder fabriksroer. Det kommer her. Sukkerroer til fabrik, og så forfrugtsværdien, den er 3. Vi går ind og taster vores forfrugtsværdi ind her, og vi laver en korrektion. Det vil sige, at vi trækker 153 kg N, eller 3 fra til 153 kg N, så vi har 150 kg N at gøre godt med. Så har jeg udelukkende valgt at køre slagsvingylde, og det har jeg, fordi at det kommer til at passe med vores 5 markbalancer, så vi kunne få udnyttet alle 1,4 dyrenhed per hektar. Og så har jeg solgt det resterende smågrebsgylde og sogylde, så jeg har udelukkende valgt at køre med slagsvingylde. Jeg har valgt, at den lige før såning skulle have et skud på 100 kg N. Og for at finde ud af, hvor meget N eller hvor meget kvælstof der er i vores gylde, går vi ind under den her, vores normtal 2015. Og det er delvis spaltgulv med 50-75% fastgulv. Så går vi over i indhold per ton gødning. Og i vores, der er 4,89. Og så er der 3,67 kg organisk materiale, som mikroorganismerne skal have omsat, før det er tjenligt til planterne. Jeg tager de 4,89 og taster ind sammen med vores kilo fosfor og kilo kalium. Og taster ind her. 4,89, 120, 2,67. Og for det ganger vi så med 20 tons, det er det vi kører ud, og det får vi så 100 kg ind ud af. Jeg har sagt, at vores nyttevirkning den er omkring 70%, og det er fordi, at vi nedfælder det lige før såning, så jeg synes, det er mest realistisk, at det er sådan. Så vi trækker 30% for de 100, og det er 70,1 kg ind. Jeg har sagt, at det er 85% af vores fosfor, vi kan udnytte, og 85% af vores K, vi kan udnytte. Eftersom at jeg ikke har tildelt det hele med gyldevognen, så bliver der et handelsgødningbehov på 50 kg N, 0,1 kg fosfor og 12,5 kg kalium. Jeg gør det den 27.3. Nej, det er løgn. Jeg gør det den 1.5. Det er en 27.3.10 gødning. Kører med, fordi det kommer til at passe bedst med vores tal her. Jeg gør den 1.5. grundet, at hvis det var en Vorbyg til malt, så har jeg nok gjort det noget før, eftersom jeg ikke at det ikke er en proteingødning til ikke får for meget protein i vores Vorbyg til malt. Jeg skal tildele 50 kg N. Det er lige med 185 kg hektar. Og i alt skal mange have 3700 kg gødning. Yes, det var det.